Jamen, jeg hedder Kurt Hansen og er 78 år og bor her i Glamsbjerg og er folkepensionist. Jeg synes, det er berigende, sådan både åndeligt og glædeligt at være med til at synge sammen. Jeg kan godt lide at synge sammen med andre glade mennesker, så derfor er det en positiv oplevelse for mig at være med. Det særlige det er, at det sådan er hyggeligt med kaffe, og folk er i godt humør, og vi bliver sådan introduceret. Og der også bliver fortalt om baggrunden for nogle af sangene og sådan noget. Så det alt i alt synes jeg, det er opløftende. Til det der solskin ombord og æggekage nede i tobaksgården i Assens, som også var en stor oplevelse. Fornemmelsen af, at de glæder sig til, at de skal herop, og de ved jo også, at de mødes med andre fra byen, og en del af dem, der bor alene, altså gør noget for at komme ned og være med den her dag. Ja. Så jeg er helt sikker på, at det betyder noget for ensomhedsfølelsen også, og det med at bo alene, og det er jeg helt sikker på, at det gør. Det er helt sikkert med til at få folk ud af huset. Man snakker sammen. Nå ja, det er nu. Og det er jo vigtigt, det der med lige at få en rutine ind. At det er nu, vi skal ned og synge. Ja. Man siger jo, at hver fugl synger med sit næb, så kan man bare sidde og brumme med, hvis ikke man har en sangstemme. Så derfor kan man være med alligevel. Det er åbent for alle, føler jeg. De ældre, de lytter meget til det, der bliver fortalt. Og så bagefter, så er det jo ligesom en stor stemme. Vi er fælles om det her. Vi kan det her. Alle skal bare synge med. Jamen, jeg synes, det er en spændende oplevelse, og man går sådan glad og lettet og smånønnende derfra og kommer i godt humør. Så det har en positiv indvirkning på mig.